Psykologisk rådgivning i Haderslev tilbyder også individuelle samtaler. Hvis du er ramt af stress eller angst eller depression, så er det godt at få nogle konkrete redskaber til, hvordan du håndterer din dagligdag, dine tanker, dine følelser. Måske kender du det her med, at det kører rundt i hovedet i dine tanker, og du kan ikke fokusere eller beslutte, hvad det er, der er godt for dig. Du kan ikke mærke det i din krop. Det er noget af det, vi fokuserer på her i psykologisk rådgivning. Det er, hvordan man skaber ro i tankerne, pauser dem, så man kan komme til at mærke sine reelle behov. Måske kender du det her med, at du mister kontrollen og ikke kan navigere i dine følelser, blandt andet din vrede og din frustration. Og du ved ikke, hvordan du skal gribe det an, og du prøver igen og igen at tage dig sammen, det noget, men det bliver tit bare værre, eller også så forandrer det sig ikke. Måske kæmper du med ikke at kunne sove om natten, fordi at du er presset i dit system, og dit system har svært ved at slappe af. Uanset hvad det er, du kæmper med, så vil jeg rigtig gerne hjælpe dig. Det er ikke sikkert, det er mig, der skal hjælpe dig, men derfor så tilbyder jeg en gratis introsamtale, som foregår enten på telefon eller på video. Her har vi en uddybende snak om, hvad det er, du er udfordret med, og på den måde så møder vi lige hinanden og tjekker af på, hvad det er, det handler om, og om jeg er den rette til at hjælpe dig. Du er velkommen til at reservere en samtale i min kalender, så tager vi den derfra. Det var Leila Balser fra Psykologisk Rådgivning i Haderslev.